Hej, jeg hedder Erik Støjken. Ja, det var i oktober måned 2013 faldt vi en tilfældighed over nogle vandmaskiner, som kunne forbedre vores ellers rimelige vandkvalitet og drikkevand med nogle betydelige egenskaber, som man har brugt i årtier i udlandet. Derfor startede det firma, der hedder Sund Vand, hvor at man nu kan få den type maskiner, som laver ioniseret, renset alkalisk vand. 30 år siden startede med at lave i Japan, fordi man begyndte at undersøge, hvorfor nogle mennesker oppe i bjergene levede betydeligt længere end andre. Man fandt ud af, at dels det var kosten, men det var også det vand, man drak. Man undersøgte vandet, som var rislende kildevand, som indeholdt masser af ilt. Samtidig så havde det en høj pH-værdi, det vil sige, at det var alkalisk eller basisk, som man også kalder det. Derudover så var ionerne, altså den elektriske ladning, som alting faktisk består af, det var ladet negativt, modsat det postevand, man normalt hiver ud af vandhanerne, som er positivt ladet. Jamen lad os se, hvad det er, hvordan den ser ud, denne maskine, som kan forbedre vores vand på så mange spændende måder. Så den er her, med i kassen, følger resten af tingene, som hører med til maskinen. Der er 2 meter slange med, som man selv kan klippe til, som jeg vil vise om lidt. Der er også en bruger- og samle-manual, men I kan også se på videoen her, sådan cirka et minut, så slipper I for at læse den. Den er nem at montere, du behøver ingen VVS for. Vand er jo sundt. Men der er meget stor forskel på kvaliteten af vandet, og hvordan vi kan forbedre det. Jeg har nu fået pakket delen ud. Det første jeg vil gøre, det er, at jeg vil tage udløbstuden og montere her på maskinen, og det er simpelthen bare at dreje den ind på plads. Der er masser af slange, så man starter simpelthen med at sætte vandtilgangen, som skal påkobles vandhanen, og man påmonterer det ved hjælp af spændebåndene, som man først sætter over, og det er her, vi skal anvende et af de 3 stykker værktøj. Vandtilgangsslangen sættes ind på her, trækkes ind over studsen, og spændebåndet skubbes ind over. Så har vi spændebåndet her og sætter på igen, og så skal vi have udløbsslangen. Det er den, der sidder i midten, i bunden her af maskinen. Sætter vi simpelthen bare ind over. Så sætter man simpelthen maskinen op. Sådan. Og så klipper vi simpelthen slangen, altså affaldssyreslangen af her, i den længde vi nu måtte ønske. Og så er den faktisk klar til at producere det her fantastiske livgivende vand. Man åbner simpelthen for hanen. Vender kuglehanen, kører man over, således at vandet kører op igennem maskinen. Den skal nu lige fyldes op med de par liter. Samtidig kan det være, at det første vand, der kommer ud, der sidder nogle knuste kokosskaller, filtre derinde i, som renser bakterier, pesticider osv., kan det være, at det første vand kommer ud af en lille smule mørk farve af disse skaller, da det ligesom lige skal, filtrene skal aktiveres først. Jeg vil nu drikke noget af det her vand, som er renset, ioniseret, alkalisk vand fuld af iltmolekyler. Husk, det er vigtigt at drikke 2 til op til mange flere liter vand om dagen, alt efter alder og aktivitetsniveau. Der er 8 forskellige knapper, man kan vælge mellem. Når for eksempel man vælger den højeste pH-værdi, som kan gå op til 10, får man meget bedre afvaskning af grøntsager, frugt med mere, der skyller bakterier, pesticider, skidt og snavs meget bedre af. Det skyldes den høje pH-værdi. Man kan også se, at farven ændrer sig. Ligeledes når man koger vand, lige pludselig er vandet, der kommer ud af maskinen her, jo et antioxidant, som booster de sunde ting, der er i vores sunde fødevarer. Det samme med kaffe. Når vi laver kaffe og te, så syrer, og lader vi drikker det, så syrer vi kroppen. Men når vi har valgt knappen her, der viser en kaffekop,
kommer vandet ud med cirka en pH-værdi på 9, hvorfor det vil neutralisere syrevirkningen fra både te og kaffe. Det drikkevandet, vi normalt drikker, trykker vi på glasset her, glassevandknappen, og det kommer ud med cirka en pH-værdi på 8,5. Det vil være med til at neutralisere oversyringen af kroppen, det mad, vi spiser. De fleste danskere er oversyret på grund af maden, vi spiser, for lidt eller for meget motion, begge dele syrer kroppen, og så vores ret høje stressniveau. Der er en knap med neutral, det er afbildet af en sutteflaske, som man kan indtage til medicin eller i en opstartsperiode med alkalisk vand. Så er der en knap her, som viser et ansigt, og det er simpelthen beautyvand, hvor når det er renset ioniseret vand, giver det en meget bedre afvaskning af kroppen, af huden, således man får alt skidt trukket ud af porerne. Dermed kan man også bedre lægge en ny makeup. Det er en fantastisk måde at vaske og rense huden på.